det. Hos mig er der altid tid til pauser, så du kan føle dig tryg og altid vide, at det foregår i dit tempo og på dine præmisser. Når jeg kan høre patienterne ude ved klinikassistenten ude ved receptionen sige, at det var dejligt. Det var slet ikke så slemt, som jeg troede, det var. Det gør mig glad.